Yes, godmorgen igen. Nu er klokken næsten 10. Jeg har brugt halvanden time nu på at optage video og uploade og opdatere lister og sådan noget, for det tog lidt længere tid. Det er fordi min førtidspension er kommet i dag. Jeg skulle online på min netbank, og jeg skulle også lige regne mit budget igennem igen to gange. Jeg kunne ikke forstå, at det ikke passer. Men det er simpelthen fordi mit afdrag til min shopkredit. Det består så, det er så cirka 1200 plus gebyr 300, det kommer ikke på min betalingsservice. Så jeg kunne ikke forstå, at de der tal ikke passer, men det er fordi det der afdrag til min shopkredit er selvfølgelig ikke på min betalingsservice. Det er noget jeg selv skal huske. Der skal være dækning på kontoen, der skal være de 1500, eller faktisk lidt smule over 1500. Men der er lidt over 1400 kroner tilbage nu, når jeg betalt det hele i morgen og sådan noget. Så det er hverken, det er ikke nok penge at leve af eller noget som helst. Så lad bare de penge med i banken, fordi der skal så også være minimum 4.000 kroner, hvis jeg overhovedet skal have penge til en ekstra husleje. Så skal der minimum have over 4.000, så jeg kan betale en husleje og en elregning. Altså hvis min førtidspension stopper en dag. Så, men altså, de penge er kommet i dag, men der er så ikke betalt noget nu. Det gør det jo først i morgen torsdag. Først i morgen torsdag, der er noget, der bliver betalt. Og så betaler de afdrag til de der to kasker i morgen torsdag. Så går der to dage til fredag og lørdag, så bliver de bogført. Så kan jeg så bruge af pengene igen forfra. Fra lørdag den 3. minus renter, der er 300-400 kroner i renter. Så. Så tror jeg, kommer lidt over 1100. Så har jeg lavet sådan selv. Så jeg vil skrive meget. Så vil jeg lige logge ind og lørdag. Mange penge, der er til rådighed på den kasse, fordi der er 1100 eller sådan noget. Så vil jeg lige skrive 1100.tas. Så vil jeg skrive, hver gang jeg handler lidt. Vil jeg lige skrive cirka beløb, jeg har brugt. Det kan jeg lave en video om, når jeg kommer hjem. Jeg har nogle flasker, der er blevet afvist. Så man vil godt tage en, sådan en affaldstur også, for det får jeg så noget ud af det også. Jeg kunne lige få tømt det der affald, der har stået her en hel måned. Det blandede pap og glas og en måde. Kan tømme det. Og så sælge de flasker, som blev afvist i hjemme. Jeg søger at sælge dem. Men der er jo lidt penge på min bankkonto på til husøjne, der er lidt der. Så hvis min kaskelitkort bliver afvist, så kan jeg lige betale de to cola. Men prøv lige, om der er dækning. Jeg kan også bare købe en cola. Der er næsten penge der. 3, 6, 9, 12. Så hvis du skal tage 2, 12, 13, 14, 15, der er 15,5 her. 2 cola, 21, så der er altså kun 6 kroner. Så man kan også bare købe en cola. Så man synes, at købe to colaer, for hvad nu er der. Så lad os så gøre det så. Vi kom til Lidl selv flasker. Så tør med affald. Så kan jeg hygge mig herhjemme til morgen og læse om romeriet og andet. Og så betaler regningerne i morgen, så gør ikke med i dag. Så som set min dag, så er det fint nok. Lad os bare købe to cola, fordi jeg drikker jo meget cola. Så betaler i morgen. Så tager Lidl på lørdag. Køber 2-3 cola, jeg skal have leverpostej og 2 rugbrød. Og toiletpapir. Jeg kan sikkert lige købe toiletpapir, sådan lige med det samme. Så. Men jeg skal tænke, jeg skal prøve at tænke et måned frem. Jeg skal lige tænke, hvad jeg skal bruge til den 25.
eller indtil den første juli, så nu måler frem, hvad jeg skal bruge. Altså i hvert fald der toiletpapir, så. Så måske jeg lige skal have en enkelt opvaskemiddel i en enkelt en. Så, men ikke i dag, der er det heller ikke på lørdag. Men du skal have det tryk der ekstra opvaskemiddel. Nej, der er ikke noget ekstra opvaskemiddel. Så det koster kun 10-15 kroner. Så en bolle op, som jeg glemte. Der er stadig snack. Du skal spise noget af det der gurk-format. Med snack, der er kun en cola tilbage. Der er faktisk også en ekstra gurk her, der så glemt, at du skal spise det der gurk. Så vi kan også lige tage et lille glas cola, inden vi går. Så vi har et punkt og briller. Fordi så er der cola til morgen, og så kan vi gøre det igen fredag, tage til Lidl fredag og hente to cola også fredag. Jeg er bare en enkelt cola. Hende er bare en enkelt cola fredag formiddag på den kaske lidt. Så lørdag skulle der være noget penge på. Skraldepose, der også tømme noget skraldepose. Så lad os tømme skraldepose og affald og sælge flasker og købe to cola altså. Så vent på at det bliver morgen. Så når jeg vågner i morgen, så er regningen trukket husleje, så det vent 2 dage før min betaling til de 2 kasker, de der bukker. Så skal der altså være 1500, skal der være over 1500 på min lønkonto til at betrukke det der afdrag til mit shopkredit. Skal der også være det. Der er 3 poser affald. Jeg kan lige se, hvor meget toiletpapir der er. Der er toiletpapir til lang tid, fordi der er rester, så køb sådan en kæmpe XXX-lar, køb sådan en kæmpe pakke på 20 kroner og sådan. Så der er mere, så set bare have en ekstra pakke om 14 dage eller sådan. Så jeg vil lige cykle afsted nu, så kan jeg lave en video, når jeg kommer hjem.